Hace Falsa. Karaflado. Plax. Okay, nu har jeg midlertid jeg har 27. Det er en dårlig idé, det her. Jeg kommer hen til dig. Nej, det er en rigtig dårlig idé, det her. Så kom jeg ikke med nogen blocks. Nå, okay, men jeg retter bare ikke. Åh, shit, de springer mig luft. Nej, jeg skal ikke med dig. Nej, kom nu lidt over broen. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke komme hen til dig. De slår mig ihjel, Philip. Ej, du må ikke dø. Jamen, der er to. Nå, jeg kan godt komme hen til dig. Ja, please hjælp mig. Oh my god. Jeg er her. Jeg er her. Tak til Niels og ham her idioten her. Jeg fik den ene! Ja! Philip, du har ikke nogen bokser på. Tag nogen bokser på. Nå. Ej, han nåede at tage dem på. Det er godt det der. Lige bagfra. Boom, bitch. Det var lige enes. Yes! Ja! De gjorde det.